Jeg beder om at træde nærmere. Jeg er rigtig stolt og glad for vores kandidathold. Jeg synes, vi har fået et stærkt hold. Vi har fået et mangfoldigt hold. Og vi har 20 gode folk, der nu vil kæmpe frem mod valget den 21. november. Og vi kæmper målrettet for at få borgmesterkæden tilbage til vores parti. Ja, vi har faktisk rigtig mange pejlemærker. Altså, vi ligger os lidt i selen for at sige, at Socialdemokratiet er ikke sådan et mærkesagsparti på den måde. Vi interesserer os for borgerne, og vi interesserer os for borgernes hverdag. Og vi siger egentlig, at hverdagen er vores politik. Men vi har selvfølgelig en interesse i, at vi får vendt kugen. Vi har en presset økonomi, og vores økonomi den er på vej ned mod bunden. Og det vil vi gerne stå i spidsen for, at vi får ændret, og vi igen får en god og sund økonomi i Assens Kommune. Fordi vores holdning er, at en god og en sund økonomi, det er det, der skal til, hvis vi skal skabe vækst og hvis vi skal bevare vores velfærd. Det er det ene. Og det andet, vi også siger, det er, at hvis vi vinder valget efter den 21. november, så vil vi sikre, at vi igen i Assens Byråd får en bred konstituering, der giver et godt arbejdsklima, der betyder, at partierne de ved, hvor vej vi skal, og vi alle sammen arbejder i den retning. Det har vi manglet lidt i den byrådsperiode, vi er midt i nu. Det er borgerne, vi skal arbejde for, og det er borgerne, der bestemmer, hvordan resultatet ser ud efter den 21. november. Det er vigtigt, fordi hvis ikke vi ved, hvor vej vi skal, så kan det være ligegyldigt, hvor vej man vælger. Og det er ikke sundt for en stor virksomhed som Assens Kommune. Der er det vigtigt, at vi har nogle drømme, og vi har nogle visioner, og så mange som muligt, og helst et stort flertal, bredt flertal, ved den vej. Det er på den måde, vi kan lave god politik, og det er på den måde, vi ser, at vi vil sætte os i spidsen for det. Jeg synes, vi har et godt, mangfoldigt hold, og jeg ser frem til valget den 21. november. Altså, jeg håber, folk ser på noget andet. Vi valgte jo at sige, at vi havde et problem i forbindelse med budgettet for 2017. Vi tager problemerne i den rækkefølge, de kommer. Så uanset om det er valgår eller ej, så tog vi fat i nældens rod. Og for os, der er skoledebatten afsluttet for en periode. Så det er ikke et tema for Socialdemokratiet, men vi er selvfølgelig parat til at stå på mål, både for det, vi har besluttet, og for, hvordan ser borgerne fremtiden, også på skoleområdet. For os der er det rigtig vigtigt, at folkeskolen bliver prioriteret. Vi har ikke et ønske om at være Fyns billigste folkeskole. Vi har et ønske om at være Fyns bedste folkeskole. Og det skal der selvfølgelig prioriteres, og der er vi. Til alle sammen.